du afgiver din bestilling på brænde, træpiller eller briketter, sendes ordren til lageret, hvor ordren ekspederes. Opbevaring sker i tørt og ventileret miljø. Når fragtmanden ankommer hos dig, skal du sikre dig, at tilkørselsforholdene er i orden. Det er vigtigt, at der er fri passage frem til leveringsadressen, således fragtmanden kan komme så tæt på din bolig som muligt. Fragtbilen har en højde på 4 meter og en længde på 13 meter. Leveringen af træpiller, brænde og briketter foregår med løftevogn. Fragtmanden kan derfor udelukkende levere på vej med fast underlag, og de bestilte varer leveres ved kantstenen. I tilfælde, hvor du bor på en grusvej eller anden ujævn vej, vil din levering foregå ved nærmeste tilkørsel med fast underlag. Når din levering af brænde, træpiller eller briketter er modtaget, skal du sørge for at få bragt det i tørvejr snarest muligt.